Yes, god fredag aften. Jeg er træt og har bare lyst til at gå i seng nu. Det var jeg også på vej til, men jeg har også en videoserie, der er noget, der hedder Sommer 2022. Inflation og energikrise og alt muligt. Men Rusland har lige meddelt, at de kan ikke åbne den der Nord Stream gasrørledning i morgen, der skulle åbne i morgen. Den er altså lukket på ubestemt tid. Så der enten så har Rusland faktisk nogle tekniske problemer til at levere på den gaspresser, eller er det bare alle mulige plader, det siger jo. Men det vil altså få gasprisen til at stige. Men nu er gassen altså lukket til EU. Al russisk gas er lukket til EU. Det får jo ikke prisen til at falde i hvert fald. Så hvordan gasmarkedet reagerer på det her over weekenden og så til næste uge. Det er jo nok prisstigninger, og det er jo ikke, så hiver så også prisen op på alt muligt andet energi jo. Nej, for dem der bruger og har fået energi fra gas, de leder jo efter at bruge noget andet. Altså der mangler jo noget samlet energi jo. Så når de begynder at købe noget andet, noget strøm og olie og træ, og hvad nu ellers køber dem, så stiger prisen efterspørgselen på det også. Og så hvis der er mangel på det også, så stiger prisen jo. Så for der er brug for den samlede mængde energi, som de bruger, det tager det fra gas eller kul eller olie, hvor nu de kommer fra, jamen, så stiger efterspørgselen på den energikilde jo. Så, men det er lidt mærkeligt noget, at der skulle mangle energi, fordi altså, der er solceller altså opfundet. De fleste huse kan jo nærmest blive selvforsynende. Almindelige huse, man køber sådan en solcelleanlæg på nærmest 100.000 kroner. Nej, de fleste mindre huse kan jo nærmest blive selvforsynende ved at have sådan et solcelleanlæg til måske lidt over 100.000. Kan jo både trække et køleskab og en fryser og sådan nogle ting. Det kan i hvert fald give rigtig meget strøm. Man kan også få sådan nogle store powerbanks. Man kan få sådan nogle store batterier til at lade strøm op også. Man kan også få sådan nogle lav energi kølebokser og køleskab og sådan noget. Så, men det er klart, det er jo ikke nok til at varme op sådan et hus med to voksne og tre børn. Kan jo ikke varme et hus op med et par solcellepaneler. Der skal jo virkelig meget energi til at varme et hus op, jo, og varmt vand og sådan noget. Og madlavningen til en ovn og sådan noget. Jeg bruger jo mange tusind watt, jo. Så det der i hvert fald, det var så starten på efteråret nu. Det er jo så september nu. Og gassen er så 100% lukket til EU. Men der er altså så mange andre steder, jeg kan ikke forstå, hvor det skulle være så kæmpe problem, fordi der er så mange andre steder i hele verden, der sælger olie og energi og sådan. Hvorfor hele verden skulle gå i stå, på grund af, at de lukker en olierørledning, eller en gasledning, hvorfor hele verdens energipriser skulle gå amok på grund af en enkelt. Der er altså flere hundrede, der findes flere hundrede sådan nogle forskellige gasrørsledninger og olieledninger over hele verden, jo. Altså på kryds og tværs over det hele er der sådan nogle gas- og olieledninger. I hvert fald olierørsledninger over det hele. Så den er altså lukket. Rusland kan ikke sende gas til Europa på grund af tekniske problemer. De siger, at det er på ubestemt tid. Så enten har Rusland faktisk nogle tekniske problemer, eller så er det, de bruger sådan en gasturbine som undskyldning, som har været til service. Den gasturbine fejler måske slet ikke noget. Den har bare været til sådan et rutineservice. Og så bruger de den som undskyldning for at nedsætte mængden af gassen. Nej, Rusland kan jo se, hvor effektivt det er, at deres gas bliver nedsat så meget jo så, at energi, det udløser økonomisk krise i Europa. Det er jo så Ruslands hilsen til Europa og EU for alle de der sanktioner, som de har lavet mod Rusland. Og alt det der negativ, som alle mulige regeringschefer over hele Europa har jo talt grimt om Rusland og russisk regering og sådan. Altså det er jo også, det mener der er ikke nogen mænd, der bryder sig om
og alle mulige andre magtfulde mænd går og snakker grimt om dem. Så det er nok deres lille hilsen. Det er en lille hilsen til os alle sammen i Europa, der de lukker på gassen der. Nej, en lille undskyld. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det skulle så betyde så meget, at det deres sølle gas der fra Rusland skulle få hele verden til at gå på den anden ende i Europa. Energikrise, inflation og prisstigninger og muligt. Men det har det så gjort. Hvor slemt det bliver, det ved man jo ikke. Det kan også godt være, at gassen stiger så meget, at simpelthen folk får lukket deres gas og strøm og sådan. Fordi de har for elregning og gasregning på 10-20.000 kroner. Altså privat har husregning, folk på kontanthjælp kan ikke betale en elregning på mange, mange tusind kroner. Så der er mange tusind, måske 10.000 af mennesker. De der el- og gasselskaber, de vil så køre ud og afbryde gassen og strømmen og sådan noget. Fordi de mennesker vil jo så i desperation, de vil blive ved med at bruge det gas. Og det strøm, selvom de ikke har råd til at betale jo, så... Så i sidste ende kommer elselskabet jo og lukker for strømmen, når folk ikke betaler. Så man kan godt have en bolig uden strøm. Altså hvis man ikke betaler sin elregning, jamen, så kommer de i sidste ende og lukker strømmen jo. Så det er nok nogen, der kommer til at opleve. Men nu er jeg klokken 7:08. Nu vil jeg gå i seng og se Netflix. Jeg synes bare, det var en vigtig udvikling, så det vil jeg godt have med på video. At det her fredag aften, der har Rusland Gazprom, de har meddelt, at de lukker deres gasrørsledning på ubestemt tid. Det får i hvert fald prisen, i hvert fald ikke nedad.